Goddag. I dag og på de seneste år har samtlige skoler været fyldt med skraldeproblemer. Der er rigtig mange børn, der bare smider skrald frit ud i naturen, især efter 7., 8. og 9. klasser, som tager op og handler i skoletiden. Og hvad mener folk om det, Markus? Her har jeg en elev fra Holbæk Byskolen, afdelingen Bjergmark. Velkommen. Tak. Synes du, at her på skolen har vi et skraldeproblem? Ja, det har vi i hvert fald. Der ligger skrald over det hele. Hvis du nu gik forbi en skraldespand, og der var løbet noget skrald ved siden af, vil du så have samlet det op? Nogle gange. Hvorfor vil du ikke samle det op? Det er der andre, der kunne have gjort. Du kunne bare lade være med at smide det. Videre til Nicole. Mange tak, Markus. Jeg har tænkt mig at spørge nogle lærere, og her har vi så Morten. Hvad synes du, at du har børn, som smider skrald sådan over det hele? Jeg synes, det ikke er rart, fordi forurener jo på en måde, og mange af de ting, som der bliver smidt, det er noget, der ikke går ind i naturens kredsløb. Og dermed så kan det faktisk ligge flere tusind år nogle gange. Hvad gør du ved det? Jeg kan faktisk godt finde på at samle noget op, men jeg kan jo ikke klare de problemer, som der er her på skolen. Så jeg gør det, jeg kan, og så hvis der ligger noget foran mig, så prøver jeg at samle det op og smide det i en skraldespand. Og det var alt for i dag. Vi ses!